Jeg hedder Lisbeth Lautrup Knudsen. Velkommen til mit liv. Det er ikke let at skulle være sig selv, men det kan jo gøre os med lidt lykke og held. Først så bliver man født, og så bliver man døbt. Nogen de bliver solgt, de allerfleste købt. Men vi er jo nogen, der ikke er til salg. Jeg sætter min hat, som jeg vil, og sætter den gerne på spil. Jeg tager mine klø som en mand, man skal bare opbruge sin forstand. Men af og til så kniber det, det er mest min egen fejl, fordi jeg helst vil rushe ned, hvor bakken er stejl. Jeg sætter min hat over styr, og selvom lektien bliver dyr, siger jeg Lisbeth, for fanden tag og smil. Det er nemlig et spørgsmål. Et spørgsmål om stil. Jeg blev født i 1956. For dem, der kan regne, så betyder det så, at jeg er 53 år gammel i år. Bliver 54, som min veninde Annette altid siger til mig. Vi bliver 54, fordi vi føles nemlig ad. Jeg er født på Jens Bakkensens Vej. Jeg er født lige næsten inden for Ringgadesystemet. Ikke helt. Jeg er ikke helt aarhusianer. Fordi hvis man er helt aarhusianer, så skulle jeg være født på den anden side af Ringgaden. Men tæt på. Op og ned af Botanisk Have. Dejlig legeplads. Åh, det var skønt, da vi var barn. Og så blev jeg født. Og min mor og far havde været gift i 7 år, da de fik mig. Jeg har på et tidspunkt spurgt min far, så siger jeg, hvorfor tog det egentlig så lang tid, før I fik mig? Og så min far sagde, at vi skulle også have det lidt sjovt. Det tror jeg også, de har haft. Min far er ud af en gøjlerfamilie. Og det vil sige, det har jo ligget i blodet på mig altid. Jeg har altid været gøjler på en eller anden måde. Jeg har altid været på scenen. Min mor var ivrig revyforfatter og skrev tekster og har skrevet lejlighedssange. Jeg tror, hun har skrevet, jamen det ved jeg ikke, 200 sange helt i sit liv. Ikke? Til enhver familiefest, der var der altid en sang af min mor. Og til revyerne ude på Jysk Teknologisk Institut, eller nede på telefonen, som hun var på Jysk Telefon, også i en eller anden revytekst. Og der har hun også optrådt i revyerne. Hun har altid lavet sådan noget. Og far, han har jo altid været ude med gøjl, da han var yngre. Ikke? Han rejste med onkel Max og karusellen. Karusellmanden, ham der, fra Knex. Det var fars onkel. Så jeg er i familie med karusellmanden. Og som karusellmanden altid sagde, du er familiens sidste gøjler. Det ved jeg som ikke, om jeg er, fordi vi er jo ikke uddøde endnu. Det er så hele min farfars familie, eller min fars familie, kan man sige, med alle onklerne, med alle dem, han rejste ud med. Max Fiel og Elvis og Josef og alle de andre. Og jeg kan ikke umiddelbart se, hvem der er hvem, men jeg ved, at det der det er min oldefar, og det er min oldemor. Og jeg kan ikke engang se, om min egen farmor er med på billedet, fordi jeg kan ikke lige genkende hende. Men hvis det er, så tror jeg altså, det er hende. Måske. Jeg gik i Møllevangskolen. Det gjorde jeg sådan set i 10 år. Det var på det tidspunkt, hvor Møllevangskolen var en rigtig, rigtig stor skole. Og den blev, jeg tror, den blev indviet nogle år før jeg begyndte. Og vi var vel, det ved jeg ikke, 1200 elever, tror jeg, jeg har hørt. Nu er de kun en tredjedel, og de synes ikke, de har plads nok. Nå, vi havde masser af plads. Og Annette og jeg begyndte samtidig i første klasse. I B-klassen. Det er vigtigt. A-klassen, det var dem, vi ikke kunne lide. C-klassen, det var dem, der sådan, nå ja. Men B-klassen, det var noget. Det var rigtig, rigtig hyggeligt. Og så gik jeg jo på fritidshjem, lige sådan faktisk neden for opgangen, hvor jeg boede. Og på fritidshjem, der kunne man lave alting. Ej, hvor har jeg lavet mange julegaver dernede. Jeg er hjemmefødt, ikke også? Det er hjemme i min mors og fars seng. Det var før dobbeltsengen. Nej, jeg tror, jeg var nem. Jeg ved det ikke. Og der er min mor og far og mig. Ja. Det er så barndåben. Det er så barndåben, ja. Og det er så bedste forældrene. Det er min farmor og min farfar. Han døde, før jeg blev født. Mor og far. Og mormor og bedstefar. Og det var mormor og bedstefar. For mormor, hun ville ikke hedde bedstemor.
nede på fritidshjemmet, der gik Annette og mig så. Og der kunne man også lave teater. Vi havde faktisk et rum, hvor man kunne lave teater inden. Og det gode ved det rum var, at det var sådan et uden voksne rum. Man kunne, når man sådan var en flok, sådan 3, 4, 7 piger, hvad vi nu var, det var mest piger, ikke? Drengene, de gik ud i gården og spillede fodbold. Så kunne vi gå ind der, og så behøvede der ikke komme voksne med. Og så kunne man lave teaterstykke, og så kunne man så rende rundt på fritidshjemmet bagefter og sige, så er der teater, så er der teater, så er der teater, og så kom alle de andre ned og så det. Nå, det inspirerede netop mig til på et tidspunkt, at nu skulle vi jo lave et teaterstykke. Teaterstykke. Så vi skrev et teaterstykke. Jeg kan huske, det var en fantastisk historie. Det var noget med en eller anden forbyttet søster og ude på prærien. Annette, hun var meget til kogebøger, Bill og Ben. Og det var ude på prærien, og Annette var så en søster, der var blevet forbyttet, og var ved nogen. Jeg kan ikke engang huske, om det var cowboy eller indianer, hun var blevet adopteret af. Og jeg var så den anden søster, der var ligesom hjemme på prærien i huset. Jeg vil sige, der var ikke meget sådan det lille hus på prærien over det. Det var en voldsom historie med skyderi og alt muligt, og der var også noget sang. Lisbeth kom ind i mit liv i vuggestuen. Hun er ikke i familie, hun er ingenting. Det er gudernes spil, at vi skulle være sammen. Lisbeth har ingen søskende, så da jeg så går ind som den søster, hun aldrig fik. Jeg har ikke selv en søster, jeg har en bror, men Lisbeth er blevet min søster. Annette og mig på første skoledag. Se, hvor meget større hun er end mig. Og det var min første optræden i skolen. Og der er vores første optræden nede på fritidshjemmet, Annettes og min. Da vi kom til at gå på fritidshjem, der lavede vi en rimelig stor teaterforestilling for fritidshjemsbørn at være. Der tog vi op på mit værelse. Jeg havde et loftværelse, hvor der var en meget stor gang udenfor, og der malede vi alle kostymerne, eller kulisserne. Og det var noget vældig noget. Der var maling overalt. Der var maling på gulv og vægge. Og os, vi var smurt ind, vi lignede mere de kulisser, end kulisseren gjorde. De skulle så også pakke sammen og transportere til fritidshjemmet. Det var ret svært, fordi det maling, vi havde brugt, det var ikke just beregnet til at male på papir med. Så det handlede et par skaller af, inden vi nåede ned til fritidshjemmet, som lå nede på Jens Bankens vej. Men vi fik det da stillet op, og vi fik lavet forestillingen, hvor Lisbeth jo så igen var den, der var mest foran, og hvor jeg så var den, der var bagved. Jeg synes, det var lidt mere spændende at være derom igen med kostymerne og maleriet. Det var bedre end mig. Jeg var jo arbejderklassebarn i det der gymnasium, men får så min studentereksamen. Jeg vil også sige, det er nok ikke verdens bedste studentereksamen, jeg får. Jeg tror nok, de fleste af mine lærere og de fleste af mine kammerater mente nok ikke, at jeg ville kunne bruge det til noget som helst. Til vores studenterjubilæum for nogle år siden, der tror jeg også, der var nogen, der blev lidt overrasket over, at jeg var en af dem, der gik på gymnasiet, ikke? Eller kom på universitetet. Fordi da jeg så var færdig med gymnasiet, så tager jeg så et år i børnehave, fordi jeg tænker, nej, nu skal vi også prøve noget andet. Vi skal prøve noget andet. Alt det der læsen. Puha. Så jeg tager et år i børnehave og finder ud af, at er der nok noget, jeg ikke lige skal, så er det nok lige det der med børnehave. Fordi jeg holder meget af børn, men jeg er ikke god til dem i den alder. Det er slet ikke mig. Jeg skal have nogen, der er ældre og frækker. Så det var ikke mig. Så tænkte jeg, hvad gør jeg så? Så fandt jeg ud af Institut for Dansk. Jeg har altid været glad for dansk. Jeg har altid været glad for at lave danske ting og sager. Så jeg går ind på Institut for Dansk, eller Institut for Nordisk Sprog og Litteratur.
det hed det. Og det var jo oppe på den gamle papirfabrik. Så jeg rykker derind og går faktisk på Institut for Dansk i 2, 3, 4 år. Og finder så ud af, at det der egentlig er sjovest, det er, at over fra den anden side af vejen, over fra den anden side af gården faktisk, der kommer der så nogle meget, meget sjove folk en gang imellem. Og de er klædt ud, eller de ser mærkelige ud, eller siger mærkelige ting, eller gør mærkelige ting, når det er. Og så tænker jeg, der må jeg over og kigge på. Jeg er nødt til at finde ud af, hvad det her. Indtil da vidste jeg faktisk ikke, der var noget, der hed Institut for Dramaturgi. Det er der rigtig mange, der heller ikke ved. Fordi rigtig mange, når man siger til dem, jeg har læst dramaturgi, så siger de, nå, er du dramatolog? Nej, det er jeg ikke. Jeg er ikke dramatolog. Jeg er dramaturg. Det hedder det nemlig. En enlig lille muse har de sværere, end man tror. Man befinder sig skidt mellem himmel og jord. Man slider, og man slæber, men hvad skal man stille op med sit gode humør og sin medbragte krop? Man var så oplagt til alt, da man kom, men det er der ingen, der bekymrer sig om. En muses liv og levned, det betyder ikke spor. Man er bare et fnug mellem himmel og jord. Så går vi jo tilbage igen, fordi da jeg var lille, der gik jeg jo til dans. Der har jeg jo så gået på danseskole, men da min partner holder på danseskolen, så sker der det, som der sker for mange piger. Pludselig står man uden partner, og i et år, så valsede jeg rundt med alle de andre piger. Det var ikke så sjovt. Det er altså ikke så sjovt, vel? Alle dem, der heller ikke havde en partner, så dansede man rundt med dem. Og jeg var faktisk rimelig god, og jeg vandt faktisk et turneringsmesterskab. Så det var sådan, men okay, så holdt jeg med det. Så i en kort periode af mit liv, så troede min mor, jeg skulle være meget stor og fantastisk violinist. Så jeg gik til violinspil på skolen. Det holdt familien og jeg så til i 3 måneder. Så var det slut. Og min mor, hun kunne godt se, at Carnegie Hall sådan forsvandt ud i det blå, fordi der kom jeg aldrig nogensinde til at stå med violinen. Så læste hun en dag, at Bodil Lindorff startede en børneteaterskole. Børneteaterskolen Filuren. Så hun kom hjem til mig og sagde, at jeg troede, det var noget. Ja, ja, det tror jeg. Det vil jeg gerne. Så jeg kom ned til alle de andre gale nede på børneteaterskolen Filuren. Den startede nede i Sankt Olofs Gyde på 4. sal, på et loft, der var langt op, og det var en lem, som man ligesom skulle lukke op, og så var vi oppe i loftetagen. Men det var fantastisk. Der lavede vi en nisseforestilling, og vi lavede nogle forestillinger ud til Tivoli Friheden. Så rykkede den jo så ned til Jakobsgård, hvor Filuren så holdt til. Ejnstateret Filuren holdt til i mange år. Og der var jo legeplads. Der havde vi det hyggeligt. Der kunne man lege, og der kunne man lave. Og vi havde fantastiske lærere, ikke? Bodil var en fantastisk lærer. Hun var skrap. Hun var sådan meget markant. Meget sådan. Det er kunst. Hun er skuespillerinde, og hun kan sit fag, og det er kunst. Lisbeth har et godt temperament. Det må man sige. Hun er som dalen, og hun er som bjerget. Hun kan være utrolig stille og lyttende og dejlig varm menneske, men hun har også et temperament, der vil noget, men det er jo også det, der gør, at hun er kommet så langt, som hun er. Hun instruerer rigtig godt herude på scenen, fordi hun har det gode temperament, hun har. Hun bliver rygende gal, men hun er også til at klappe dem på skulderen bagefter. Hun har virkelig et stort hjerte, det er helt sikkert. Der er mænd nok her i verden. En er lille, en er stor, og de lover en alt mellem himmel og jord. Men manden, ham den rigtige, der får pulsen til at slå. Det er ham, som man ved, at man aldrig kan få. Den første rigtig, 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 rigtig kæreste, jeg har. Eller der, hvor jeg tænker, nu har jeg fundet mand i mit liv.
det er da jeg gennem dats møder en mand, der hedder Per Mot. Per Mot, han sidder på et gæstespilsagentur, der hedder Theatre Traffic of Scandinavia, og han hentede gæstespil ind fra hele verden til Danmark. Og sammen med ham, der lærte jeg rigtig, rigtig meget, fordi vi tog jo ud og så en hel masse gæstespil, og så en hel masse forestillinger. Og jeg har set teaterforestillinger, jeg aldrig nogensinde i mit liv havde troet, jeg skulle se. Jeg har mødt mennesker, som jeg aldrig nogensinde troede, jeg skulle møde. Jeg kan huske min bedste fødselsdag. Min bedste fødselsdag var, jeg kan ikke engang huske, hvad jeg fyldte, men jeg ville fylde nogen af 30 eller noget i den stil. Der var vi på tur til Sverige. Vi var nemlig vi var taget op til Sverige for at skulle se en speciel forestilling, som Per gerne ville have til landet. Og samtidig med, så skulle han snakke med Ingmar Bergman. Så på min fødselsdag, der tog vi op på Dramaten og blev lukket ind af sceneindgangen. Og kommer op og får at vide, at nu skulle vi lige vente, fordi herr Bergman skulle lige. Og så går der 5 minutter eller sådan noget, og så kommer ja, så er herr Bergman klar. Jeg tænkte bare, jeg skal møde Ingmar Bergman. Hvor fantastisk. Og så kommer man ind, så sidder han bag ved sit store skrivebord og sådan præsenterer sig for en af Ingmar Bergman. Jeg tænkte, ja, det ved jeg godt. men sådan er det jo. Og bare sidde og høre ham tale med Per om stykket, om logistikken i at kunne. Det var noget med, at et stykke skulle et sted hen, og et andet skulle et andet sted hen. Og han fortæller om indholdet i stykket, og han fortæller, hvad det er, han vil med det her stykke. Og fortæller, hvordan repertoireet ser ud på Dramaten og sådan noget. Jeg sad bare sådan lige så stille som en lille flue på væggen i et par timer der på kontoret og tænkte, hold op, det er jo fantastisk. At høre sådan nogle personligheder tale, det er jo stort set ligegyldigt, hvad de taler om. Ja, ja, tak for det. De skal så hentes inden 8 dage. Ja, farvel igen. Ja, og selv billetter er jo en del af jobbet. Og det var sådan, jeg kom til herude. Det var jo Finn Bredal Jørgensen, den daværende leder af Gellerup Scenen, ringede til mig og sagde, Lisbeth, vi har brug for en informationsmedarbejder. Fordi ham vi har, han begynder at lave film, og det er kun et år siden, vi har ansøgt efter nogen, så vi ved godt, hvad der er, og vi gider ikke at have alle de der ind igen. Ikke så mange ansøgninger. Så kunne du tænke dig det? Så sagde jeg, ja, det vil jeg gerne. Og så var jeg herude til en jobsamtale, og fik jobbet. Og begyndte på det, og på et tidspunkt siger Finn sig til mig, ja ja, nu skal du ikke tro, det sådan er en livstidsstilling herude. Ja, yeah. Det er så 19 år siden, hvor jeg er her stadigvæk, så det er jo egentlig gået meget godt. Men man kan jo så sige, det jeg blev ansat som dengang, der blev jeg jo så ansat som informationsmedarbejder, billetsælger, plakatopsætter, alt hvad vi lige skulle bruge, det gik jeg så ind og gjorde. Og da jeg også kan sminke, så sminkede jeg også på alle vores forestillinger. Nu har tingene jo så ændret sig, fordi efter at vi havde slidt et par teaterledere op herude, så var vi 4, der blev enige om, at så kunne vi lige så godt overtage ledelsen selv. Så mine 3 kolleger, Hans og Bo, og så mig, udgør ledelsen af Gellerup Scenen i dag. Og en del af ledelsen, det er jo så også at vælge et repertoire og vælge, hvad det er, vi skal spille. Det er sådan set en meget stor del af det, fordi ellers så har man ligesom ikke noget teater, vel? Så det tænker vi meget over, og det bruger vi meget tid på. Og vi vælger, fordi vi nu ligger i det område, som vi ligger i, midt i Gellerup Parken, ved Gellerup Planen. Der vælger vi meget efter, at vi har ligesom en tosidet integrationsindsats, som hedder, at vi skal lave forestillinger, som viser det, vi kalder en vestlig teatertradition. Familieforestillinger. Forestillinger, som man kan relatere sig til. Så for at introducere teater og teaterforestillinger over for et multietnisk publikum. På den anden side set skal vi så også være et vindue for de forskellige kulturer, som vi har hele vejen rundt herude, til at de kan komme og præsentere deres kultur. Og det er sådan set de der ben, vi går på. At vi sørger for, at der bliver vist noget, som tiltaler et multietnisk publikum, som er det, man kan kalde en dansk tradition, dansk teater.
Dyrene i Hakkebakkeskoven, selvom det er svensk. Pippi Langstrømpe, selvom hun så også er svensk. Otto er et næsehorn, som er dansk. Ole Lund Kirkegård. Og så samtidig også giver plads til, at der bliver vist multietnisk kultur. Og det kan være somaliske arrangementer, det kan være arabiske arrangementer, det kan være tamilsk dans, det kan være tyrkisk musik. Alt det har vi plads til på Gellerupscenen. Og derfor har vi selvfølgelig også sådan en ting som Cirkus Krone inde, når vi har dem i vinterferien. Fordi cirkus kan nemlig forstås af alle, selvom man ikke har noget sprog. Og selvom man ikke er god til dansk, så forstår man stadigvæk godt, hvad cirkus er for noget. Fordi det er jo ikke noget, man skal forstå som sådan. Det kan man jo bare se på, når de optræder. En muse er en pligtopfyldende lille meteor. Hun er altid på fart mellem himmel og jord. Hun kommer, når der kaldes, og hun offrer, hvad hun kan. Om det så er sig selv for at frelse en mand. Ak, men hvad har man så ud af sit job? Kun vrøvl og spektakler, og så skal man op. De små ting, man har lavet, nævnes ikke med et ord. Man har kun gjort sin pligt mellem himmel og jord. Det var jo en stor oplevelse den dag, hun blev gift med Flemming. Det var en stor dag, den dag, hun var gudmor for min søn, min ældste søn. Det har været en stor dag, når hun tager os med på udflugt. Vi er på udflugt hver eneste år, min datter og Lisbeth og jeg. Jamen, jeg tror ikke, jeg sådan kan fremhæve fuldstændig én ting, hvor hun... Altså, hvor det er den største oplevelse, det tror jeg ikke. Lisbeth er en stor oplevelse i sig selv. Men når man har et job, når man har et job som det her, og jeg elsker mit job, jeg er verdens lykkeligste person, tror jeg. Tænk, jeg har fået lov til at lave det her og være her i 19 år og hygge mig. Men det tager jo også tiden. Det er jo ikke et 8-4 job. Det er jo ikke 37 timer om ugen. Så der er ikke meget fritid. Det fritid, jeg så har, bruger jeg jo så for eksempel på at lave teater. Eller på at være organisator inden for teater. Fordi jeg er landsformand for Dansk Amatørteater Samvirke. Og det fritid, jeg så ikke har, bruger jeg så sammen med min mand. Men jeg er jo så heldig, så jeg har jo sådan set en mand, som heller ikke har noget fritid. Og selvom han får noget mere fritid, så ved han også godt, hvad han skal bruge det til. Der er altid en eller anden sportskamp. Der er altid et eller andet håndbold, han lige kan gå til. Fordi Flemming har jo været med i AIA i mange år. Og han har været politiker i lige så mange år. Og han er jo vant til at være udadvendt. Og han er jo vant til at gå til alle mulige ting og ikke have så meget fritid. Men gudskelov, så ligner vi jo meget hinanden. Jeg sagde jo dengang, jeg mødte Flemming, at jeg fandt ligesom min soulmate, min beslægtede ånd, min åndsfælle, fordi det er jo, vi har jo masser til fælles i kulturelle ting og sager. Vi går på museer, vi går til koncerter, vi går til teater, vi går til alle mulige ting. Det eneste sted, jeg nok hopper lidt af, det er det der med fodbolden og håndbolden og sådan noget. Det er ikke så meget mig. Selvom jeg har spillet volleyball engang, så jeg synes, det er sjovt at være med i en og se på. Så det får han lov til at gå til alene. Altså besluttet, at Flemming Knudsen udnævnes til ridder af Dannebrog. Kære Flemming, rigtig hjerteligt tillykke. Tak for indsatsen. Og så vil jeg bede, hvis der skulle være en enkelt, der ikke står op i denne her tæt pakkede sal. Hurra! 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 Og så er det lange. Hurra! Når man er gift med en mand som Flemming, så har man det uhyggeligt. Fordi for mig har det været, som jeg siger, at møde en åndsbeslægtet. For første gang i mit liv, tror jeg, jeg mødte en mand, som jeg kunne slappe af sammen med. Og det er for mig, det er rigtig vigtigt. Det er vigtigt, at man ikke møder en, altså der er så tit, man har en eller anden kæreste, eller møder en eller anden, som man så
Ej, der skal man ligesom være opmærkeren. Man skal ligesom være, og man skal se ud, og man skal gøre, og man skal sådan være i gang, og man skal sådan... Og man er hele tiden anspændt. Man spænder sådan lidt i kroppen hele tiden, fordi... Åh, nu skal han jo holde af mig, og han skal være, og jeg skal vise mig fra min pæneste side. Men Flemming, det var sådan... Ej, lige fra den første gang, der kunne vi slappe af. Vi slappe af sammen. Vi slappe af i hinandens selskab. Vi hygger os i hinandens selskab. Jeg kan være lige så morgengrim, jeg overhovedet vil, og han elsker mig stadigvæk. Ja, det er jo fantastisk. Min mor sagde til mig, du skal passe på ham, fordi så stor en kærlighed finder man sjældent. Og det er nok også rigtigt. Se. Vi er da fine. Og Flemmings skæve grin. Det var sådan en helt prinsessedag nærmest. Fordi alting gik i opfyldelse. Bare lige undtagen en ting. Min mor lå på hospitalet og var ikke med. Det gjorde ondt. Det gjorde meget ondt. Jeg klarede det uden at tude. Jeg tudede så andre gange den dag. Men helt slemt blev det da. Til Flemmings afsked. Og det var sådan set ikke fordi... Det var ikke fordi, det var en sørgelig dag. Det var en fantastisk flot dag. Det er fantastisk, der kom så mange mennesker. Det er helt... Jamen, jeg bliver helt rørt nu, fordi... Og Flemming var fuldstændig... Han sad bare og kiggede på alle gaverne bagefter til. Det kan jeg slet ikke forholde mig til. Jeg kan slet ikke... Alle de mennesker. Og den var der, og den var der. Og nej, hvor var det fantastisk. Og der blev lavet video, som vi har siddet og set senere. Videoklip fra folk, der gik hen og hilste og sendte hilsner til ham. Det var helt utroligt. Og jeg kunne slet ikke komme over alle de der folk, der kom op og sagde pæne ting om mig. Alle de folk, der kom hen og sagde dag. Alle de folk, der var der. Og alle... Så jeg tugede sådan set næsten hele dagen. Fordi når man så også bliver ældre, så bliver man sådan lidt mere... Får man lidt lettere til tårer. Og når man i forvejen altid har haft lidt til tårer. Og let ved at blive rørt. Så bliver det altså ikke nemmere, når man bliver ældre. Ja! Nu skal jeg følge jer ud. Det er sådan, man skal låses ud her. Er du med? Det er den her vej. Ja. Så, tak for i dag. Ja, tak. Okay, kom godt hjem. Hej, hej.